Hej, vi er her i Det Kreative Værksted, som er et af vores faglokaler. I Det Kreative Værksted, der kan man både som grundforløb 1 elev, som grundforløb 2 elev og som hovedforløbselev arbejde i forbindelse med forskellige former for undervisning. Det kan både være, at man skal lave et eller andet kreativt produkt i et eller andet fag, man har, for måske for eksempel at få en forståelse af et eller andet naturfagsemne, eller hvad det nu kunne være. Men vi har også valgfag, hvor man kan komme herned og være i en hel uge i et valgfag, der hedder kreative udtryksformer, og det kan man både på grundforløb 2, og man kan det på hovedforløbet. Der er det sådan ligesom to etapper af det samme valgfag. Det gør, at man får en forståelse af kendskab til materialer, og det gør også, at man måske tør kaste sig ud i at lave nogle kreative produkter med den borgergruppe, man kommer til at arbejde med, når man er færdiguddannet. På den pædagogiske assistentuddannelse, der har vi et fag, der netop handler om det her med, hvordan man laver kreative ting og kulturelle udtryksformer og kulturforståelse. Og der giver det mening at være et værksted. Så på den måde bruger vi også faglokalet til at blive kloge på det, man kan lave. Og det kan både være sådan noget som det, der hænger i baggrunden, men det kan også være musik eller teater. Altså det her med at udtrykke et eller andet med sin egen krop.